Er dine ventilationskanaler beskidte? Så er der risiko for blandt andet fugt, skimmelsvamp, træthed og hovedpine. Du undgår dårligt indeklima, hvis ventilationsanlægget er vedligeholdt og renset. Ring til Hyrt Inden. Som eksperter i ventilationsrens tilbyder vi rensning af bolig og industriventilation. Vi renser ventilationsrørene med roterende børster og tilbyder professionel servicering samt indregulering af dit ventilationsanlæg, så du er sikret, at effektiviteten og luftskiftet er opfyldt. Kontakt os i dag for et uforpligtende tilbud. Ren luft er sund fornuft.